Henrik Kjær, Enhedslisten er gået ud af budgetforhandlingerne om budget 2024 i Ringsted Kommune. Kan du fortælle lidt om baggrunden for det? Ja, det kan jeg godt. Det er jo sådan, at kommunernes økonomi, også Ringsted Kommunes økonomi, jo besluttes centralt ved en aftale mellem kommunernes landsforening og regeringen, og så bliver den også bestemt af, hvordan finansloven kommer til at se ud. Og den her gang, der ser præmissen helt fuldstændig skæv ud. Det er sådan, at Ringsted Kommune, på grund af de her ting, på grund af det, som andre har besluttet, skal spare omkring 30 millioner kroner, sådan som det ser ud her ved forhandlingernes start. Og dem skal vi selv finde, og dem skal vi finde på det sociale område, på skoler, på daginstitutioner, på hele det område, som folk opfatter som kommunal service. Og det er en præmis, som Enhedslisten slet ikke vil være med til. Hvad er konsekvenserne af det? Ja, konsekvenserne er jo, at hvis man skal følge nogle af de forslag, som er kommet frem, at der skal skæres på de handicappede, der skal skæres på de ældre, der skal skæres på folkeskolerne, der skal skæres på stort set alle de områder, som folk opfatter som elementær velfærd. Og det synes jeg er helt urimeligt, især når det er sådan, at vi lever i en tid, hvor økonomien buldrer derudad. Og det er sådan, at sådan opleves det i hvert fald, at hver gang finansministeren kigger ned i regnskabsbøgerne, så finder han nye milliarder til velfærd. Eller ikke til velfærd, men nye milliarder til skattelettelser. Og det er jo sådan set noget helt andet. Altså Enhedslisten har jo længe sagt nej til det regime, som der er i øjeblikket, og som budgetloven dikterer, som jo giver nogle meget snævre grænser for, hvad kommunerne må og ikke må. Enhedslisten synes, at det er en rigtig god idé, at vi har kommunalt selvstyre, så befolkningen selv kan sammensætte et byråd, og som kan ud fra helt lokale forhold vurdere, hvad det er for nogle ting, der skal laves og ikke skal laves. Men det må vi ikke, på grund af regeringen, på grund af Folketinget og på grund af budgetloven. Og det mener vi, der skal tages et opgør med. Og det vil vi sådan set godt pege på i Enhedslisten, og det er ikke kun her i Enhedslisten i Ringsted, det er Enhedslisten over hele landet. Det er også Enhedslisten på Christiansborg, der vil være med til at opfordre til, at nu kan det være nok. Vi skal udvikle vores velfærd, vi skal ikke afvikle den. Vi skal ikke give skattelettelser til dem, der har nok i forvejen. Vi skal sørge for, at dem, der har brug for hjælp og velfærd, at de også får den. Ved sidste kommunevalg, der kom der jo et ordentligt ryg til højre i byrådet. Har det nogen indflydelse på det her? Det kan man jo i hvert fald frygte. Det kan man frygte ganske meget, fordi det er jo sådan, at traditionelt alle de blå partier, der står for afvikling af velfærden, og de røde partier, der står for udvikling af velfærden. Det ser lidt anderledes ud i Ringsted, hvor de blå partier har lykkedes med at få både SF og Socialdemokraterne med. Men ikke desto mindre, så tror jeg, at det ryg, der kom til højre, hvor de konservative fik rigtig mange mandater, og Nye Borgerlige kom ind, det kan have en negativ betydning for udviklingen af velfærd i vores kommune. Det kan for eksempel være den diskussion, der har kørt om friplejehjem, hvor der er ønske fra de blå partier, især de konservative, om at vi skal have et friplejehjem, hvilket vil gøre tingene dyre, fordi så er der lige pludselig nogen, der skal tjene penge på og hive profit ud af et område, som der før var undtaget for profit, og man kunne sikre sig, at det kun var velfærden, der stod i højsædet. Det betyder selvfølgelig ikke, at når man har kommunale plejehjem, at der ikke er problemer. Det kan der sagtens være. Men så har vi da gode muligheder for at løse dem, så skal vi ikke have endnu en instans, og en privat instans for at løse det. Og det giver nogle fordele der. Du taler om serviceloft. Kan du fortælle lidt om, hvad serviceloftet går ud på? Jamen, serviceloftet ligger jo et loft over, hvor meget service og hvor mange penge, som kommunerne må bruge i alt. Og det vil sige, så bliver man jo nødt til at kigge på, hvor meget hver enkelt kommune bruger. Og i virkeligheden stammer det jo fra EU, og en tilpasning til EU. I øvrigt nogle EU-regler, vi ikke er forpligtet til at følge, fordi vi jo heldigvis i Danmark har sagt nej til euroen. Så det er jo regeringen og Folketinget, der synes, vi skal gøre det. Men serviceloftet ligger begrænsninger på, hvad kommunerne må og ikke må bruge af penge på service. Og det vil sige, hvad vi må bruge på skoler, daginstitutioner, ældrepleje, til støtte til personer med handicap osv. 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 Og det er sådan, at vi støder på serviceloftet i Ringsted Kommune. Og derfor alene af den årsag skal vi spare. Og en af de ting, som jeg synes gør tingene fuldstændig vanvittige, det er, vi er blevet belært om her forud for budgetforhandlingerne, at det specialiserede område, altså hjælpen til psykisk syge, personer med handicap osv., fortrænger på grund af serviceloftet service for 60 millioner kroner
om året. Det betyder jo så, at hvis man skal overholde reglerne, som de siger, vi skal, hvis vi skal overholde servicerammen, som de siger, vi skal, så tvinger man os i kommunerne, eller Ringsted Kommune, til at sidde og vælge imellem, om vi skal give de ældre den hjælp, de har behov for, om vi skal give børn med særlige vanskeligheder den hjælp, de har brug for, eller hvad vi skal. For et eller andet sted skal der spares, hvis vi skal overholde de her regler. Og det er efter min mening en præmis, der er fuldstændig vanvittig. Vi skal udvikle velfærd, vi skal ikke afvikle. Og det bliver vi tvunget til, sådan som reglerne er i øjeblikket. Derfor er der brug for et kommunalt oprør.